smil på læben, er selvfølgelig, som resten af truppen, glad over en sejr i sæsondebut. Ja, det var det, vi kom efter. Vi kom efter 3 point, og det fik vi, så det var super. Hvordan oplever du egentlig kampen? Ja, jeg synes, i første halvleg vi er godt med. Spiller rigtig godt den første 25 halv time cirka, så går det lidt ned af inden halvlegen, men den anden halvleg, der er det lidt op og ned hele vejen igennem, synes jeg. Og de sidste minutter bliver lidt måske unødvendigt spændende? Ja, altså de får til 2-1, et mål til 2-1, og så der 10 minutter tilbage, så bliver det altid lidt, så tror de kan komme igen, og der kommer lidt bolde i luften og lidt situationer, hvor dommeren måske dømmer den ene og den anden vej, så det bliver lidt svært, men vi får hævet den hjem til sidste 3-1. Jeg er jo ikke specielt tilfreds med dommeren og linjedommeren til sidst i kampen og kraftige appeller for offside, eller hvad sker der? Altså på deres mål til 2-1, som jeg ser det, er der 4-5 meter offside, og så er der en situation faktisk bagefter. Noget lignende det samme, hvor han heller ikke dømmer, hvor de er ved at score. Ja, men de laver også fejl jo. Hvad råber du, siden du indkasserer en advarsel? Men jeg råber bare, at der er en grund til, at de er med i kampen. Hvordan var det ellers at være tilbage fra Amager og så blive foretrukket som førstevalget? Jamen det var dejligt. Jeg er glad for at starte inden. Skønt, og så var der en masse tilskuere hernede, som der plejer at være, så det var fantastisk. Udefra set ser det jo fejlfrit ud for din position inde på selve stregen i forbindelse med de her redninger, du har med dig. Et par episoder i første halvleg, hvor det ser unødvendigt spændende ud med et par udkiksede spark fra dig. Ja, det er rigtigt. Der var lige et par stykker, hvor den lige hænger lidt i græsset. Vi er vant til at spille på noget, hvor den har været lidt hård i starten, og nu kommer ned til en blød bane, der lige hænger lidt. Men det plejer at være min gode side, men det var ikke godt nok i dag, lige de 2 situationer.